Velkommen til den her lille særlige juleaftensgudstjeneste i Viby Kirke, hvor vi ganske vist ikke er ret mange samlet, hverken her eller hjemme hos jer, men hvor vi til gengæld kan synge alt, hvad vi vil. Vi har fået tændt juletræet, julekrybben den er stillet frem, og alle fire lys i adventskransen er tændt, for nu er det endelig jul. Vi skal synge vores glæde og vores taknemmelighed ud over barnet, der er født. Det lys, der er tændt i mørket og skubber alt mørket væk. Vi skal sammen ankomme til julen, til julens glæde, og vi skal lade julen komme til os. Vi indleder med at synge nogle vers fra Det kimer nu til julefest, og teksten vil blive vist på skærmen. Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus, og lad os bede. Lyset skaber, vi takker dig for stjernen, der viser os vej til Betlehem. Nu åbner du porten til himmelby, og vi går på lyseblå gader lige ind i dit rige. Der finder vi Maria med himlens kongesøn, vor frelser, og der skinner stjernerne i menneskers og dyrs øjne. I nat skal våbnene tige, alle parader sænkes og knyttede hænder åbnes, og vi skal holde jul med hele verden. I nat er frygten sendt på flugt. Vi lovsynger dig, fordi vi er gæster i din glædesby. Du som er himlens konge, fredens herre og evighedens fyrste. Amen. Denne hellige lektie skriver profeten Esajas. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk, du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byttet. For det tyngende åg, stangen over deres skulder,
og slavefodens kæp brækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen, og karpen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør, over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfæste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Amen. Nu skal vi så endnu en gang høre fortællingen om Jesu fødsel, sådan som evangelisten Lukas skriver den. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea, til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til den i herberget. I den samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket.
I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og det, der er tegnet, I får, I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste på jorden, fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Så blev det endelig jul. Nu skal vi endelig med kristne overalt på jorden fejre julens glæde. Men det har godt nok været en rejse med forhindringer at nå hertil. Det har været et uroligt år. Et år, hvor vores normale liv har været sat på pause. En ubruden gæst, en virus, har fyldt alt for meget. Den har sat grænser for vores færden. Ville bestemme, hvem vi skulle være sammen med og hvornår. Selv nu, hvor det er jul, så fejrer vi den under restriktioner. Det har føltes endeløst og indimellem også meningsløst. Og vi mange, der har været temmelig trætte af det. Så rejsen mod julens glæde har nok føltes længere i år, end den plejer. Til gengæld har længslen været stor. Så det er nok ikke svært at forstå Maria og Josef, som fuldstændig meningsløst sendes afsted på en lang og farefuld rejse så tæt på deres første barns fødsel. Hvor mægtige de må have følt sig, at en kejser så langt væk som i Rom skal bestemme over deres liv. At en tid, som burde være fyldt med glæde og stille forventning, i stedet bliver forvandlet til en ukomfortabel og anstrengende 160 km lang rejse på æselryg, med tilfældige overnatninger og konstant bekymring undervejs, inden de så endelig når frem, for at opdage, at alt er optaget. Og der ikke er så meget som en enkelt seng tilbage, som Maria kan synke ned i og føde barnet der. Det er så dybt urimeligt at udsætte en ung kvinde og det lille barn i hendes mave for så stor en fare, bare fordi en kejser får lyst til at befale. Jo, vi kan sagtens mærke deres afmagt i år. Men midt i meningsløsheden, midt i afmagten, bliver barnet jo alligevel født. Godt nok i en stald med umalende dyr som de første vidner. Men også vi er nu nået frem, har rystet rejsestøvet af os og bekymringen med, leger os i halmen ved siden af Maria. Også vi er med fortællingen vidner til, at Maria nu for første gang får sin nyfødte søn lagt i armene, at verden lige der falder på plads igen. Nu er det vist pludselig fuldstændig lige meget, hvor Maria og Josef befinder sig. For fødslen er vel overstået, og deres lille dreng har det godt. Hvilken glæde, hvilken lettelse. En glæde, der forplanter sig helt ud til hyrderne på marken udenfor, hører vi. Da himlen åbner sig, og alle Guds engle synger med og forvandler nat til dag. I jubel over, at en frelser er født, at Guds søn er kommet med fred til verden. Så endelig, endelig er det jul. Også vi kan for en stund ryste uro og bekymring af vores skuldre. Alt det tunge, som i årets løb har tæret på vores kræfter. Og gå på barselsbesøg. Træd ind i stallen, hvor tiden er sat på pause. Eller hvor alle tider er til stede på en og samme tid. En stald, et sted, som vi hver især bære med os i vores hjerter fra år til år, hvor vi er børn, unge, voksne, gamle, på en og samme tid. Hvor vi bliver som børn igen, får lyst til at synge, le og danse. Det er jo det, julen gør ved os. For handler det jo ikke om os, ikke om vores tro, ikke om vores kræfter og glæde, ikke om det, som vi kan bygge op. Men om den gave, det budskab, der stadig til alle tider kommer til os, midt i vores fattigdom, og gør verden ny og håbefuld igen. Byder os op til en dans, som når verden rundt. Men det har været et mærkeligt år. Også her i kirken har livet været meget anderledes. Først måtte vi slet ingen gudstjenester fejre eller afholde. Så fik vi lov igen, men med klare begrænsninger.
Vil vi have lov til at synge? Ja, så må vi ikke være mere end 30 mennesker her i vores lille kirke ad gangen. Så til dagens juleaftens gudstjenester, ja, der bliver der ikke sunget. Så er der plads til 60. Derfor har der heller ikke været plads til dåb i højmessen. Vi har afholdt mange små dåbsgudstjenester i løbet af efteråret. En familie, et dåbsbarn ad gangen. Og mange af børnene har været lidt ældre, end de plejer at være, fordi så mange dåb er blevet skubbet rundt med. Så jeg har døbt mange meget vågne babyer i år, som har fulgt med i alt, hvad der skete med store, opmærksomme øjne. Og det har været tydeligt for alle tilstedeværende, at de børn, der er født under coronaepidemien, er akkurat lige så tillidsfulde og nysgerrige, som før alt det her begyndte. De er helt uberørte af det, som har berørt os andre så meget. De har ikke mærket vores afmagt, vores bekymring. Så de er jo kommet til verden med masser af livsvilje og tillid og mod, kigger nu rundt i verden og venter alt godt. Ja, den selvfølgelig er stor og forunderlig, fuld af muligheder, og de bare skal sige til, så får de, hvad de har brug for. Skabte som børn jo er ud af kærlighed, og endnu med navlestrengen til Gud og Guds kærlighed intakt. Børnene, som har en helt selvfølgelig plads i Guds rige. Så mit Jesusbarn, det barn, som jeg ser for mit indre øje i år, det er lidt ældre, end det plejer at være. Vågent, nysgerrigt, tillidsfuldt, fuldt af smil, selv til en præst med mundbind på. Jeg har taget et billede med, som jeg vil vise jer til sidst. Billedet er fra 1400-tallet. Forestiller Maria og barnet. Der findes et utal af billeder med dette motiv. Jeg har set rigtig mange, men ingen, hvor barnet afbildes så lille og så nøgent og så udsat. Maria er også meget ung på billedet, slet ikke voksen endnu. Kigger med forundring ned på sin lille, nyfødte søn, som om hun ikke rigtig ved, hvad hun skal stille op med ham. For det er jo ham, der på trods af sin lidenhed lyser hele billedet op. Selv englen over hyrderne bagest i billedet har sit lys fra ham. Så midt i en verden, hvor mørket kan opleves tæt, vil billedet fortælle. Hvor vores egen afmagt og sårbarhed er blevet tydelig, der lyser julens budskab verden op. Der minder børnene iblandt os og barnet i krybben os om noget, som vi aldrig skal glemme. At vi ikke behøver at skamme os over vores sårbarhed og lidenhed, for i den møder vi Gud. Og at vi som mennesker ikke kun er jordiske og dødelige og begrænsede, men også himmelbørn, for evigt forbundne med den kærlighed og det liv, som kom til verden julenat. Og at der derfor også altid er grund til håb. Alene og forladte er vi aldrig nogensinde mere. Amen. Og derfor siger vi dig, lov og tak og evig ære, du vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Thank you.
Lad os bede. Gode Gud, himmelske Far, tak fordi du valgte at komme til verden i skikkelse af et lille, skrøbeligt barn. Tak fordi du forbandt dig med os i vores sårbarhed, så vi frimodigt kan løfte vores hoveder og takke for livet. Vi beder dig, velsign denne jul med liv og glæde fra dig. Vær nær hos enhver, der må fejre jul adskilt fra familien. Vær nær hos enhver, der sidder alene. Hos beboerne på vores plejehjem. Hos alle, der længes efter et godt fællesskab at være menneske i. Giv os lyst til at hjælpe og glæde hinanden. Vær nær hos alle ofre for fattigdom, forfølgelse, krig eller voldsom vejr rundt omkring i verden. Vær nær hos alle, der er ramt af corona. Alle, der er syge eller har mistet. Alle ansatte på sygehuse og i ældreplejen. Alle, der har mistet deres arbejde og går med bekymring ind i det nye år. Vi beder for vores regering og Folketing, for dronning Margrethe og hele hendes familie, al lovlig øvrighed. Bevar din kirke i alle verdens lande. Giv dem og os alle en glædelig jul og et velsignet og håbefuldt nyt år. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, kom dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Det så er den her lille særlige juleaftensgudstjeneste næsten forbi.
Så inden vi sammen skal nyde på studiet, så vil jeg gerne på vegne af alle medarbejdere ved Viby Kirke ønske jer en rigtig glædelig og velsignet jul. Thank you.